det er jo såkaldt The Beast. Og jo, men altså præcis hvordan det er opstået, det er jo nogen, der faldt på for mange år siden, men muligvis fordi i mine lidt yngre dage, der var jeg altid sådan meget hurtig til at op og kaste bilen og hurtig hen og hente dem og hurtigt tilbage og så. Jeg måske synes de måske det så lidt skræmmende ud, når jeg sådan kom bullerne. Det er interessant med det her koncept, og jeg tror også, det bliver nogle spændende kampe. Det virker som en utrolig lige sammensat felt. Så jeg tror, det bliver rigtig mange gode kampe. Altså, alt kan jo ske på dagen, men jeg tror sgu, jeg trækker det lidt til tro.